Her er et Bang & Olufsen TV, du aldrig har set før. Beovision 10 er en verdensnyhed, og den er lige ankommet fra fabrikken i Struer til Bang & Olufsen Esbjerg her på Gammel Vardevej. Lad os spørge Niels Rosendahl, hvad det nye Beovision 10 egentlig kan. Ja, jeg fristes næsten til at sige, hvad er det, det ikke kan. Ja, vi har lige skruet tiden tilbage og set et klip fra, da vi præsenterede Beovision 10 tilbage i 2009. Der er jo sket meget teknisk siden dengang, men vi kan også se der, at vi holder fat i de flotte designmæssige dyder, også her 12 år efter. Det, der yderligere er sket, det er selvfølgelig et hop i billedkvaliteten. Det er blevet muligt at streame til TV'et, som jo også er dagens vilkår på det. Rent tv-mæssigt så er der en OLED-skærm indbygget med meget høj kontrast og super skarphed. Inde i tv'et ligger der et højtalersystem med 11 indbyggede højtalere, rigtig god taleforståelighed og super god lyd. Den kan du også streame til fra din mobiltelefon eller spille radio, når tv'et ikke viser noget, der interesserer dig. Så virkelig et spændende tv. Og så er der også sket lidt med prisen. Det er faktisk billigere i dag end for 12 år siden. Vi er lige under 40.000 kroner på Beovision Contour her, som 48 tommer. Så større skærm til færre penge. Prøv at kigge indenfor. Vi giver også penge for det brugte tv. Velkommen hos Bang & Olufsen Esbjerg.